Hvordan er det at køre med en ny bus? Jamen, den er dejlig. Og man kan dufte. Det er duften af ny bus. Jamen, jeg har hørt om Project Zero, og vi har hørt, at Sønderborg var med på Bornholm til folkemødet. Også med Project Zero. Og hvad er jeres holdning til det? Det synes vi er fantastisk godt. Det skal bare have noget mere af. Jeg er meget tilfreds, som jeg sagde, de kører godt, og de bremser fint. Behageligt at sidde i, og jeg spurgte nogle passagerer om, hvad de synes om bussen. Og jeg hørte kun godt om det. Det her, det betyder jo altså, at vores busser, de vil fremadrettet køre bioprutter. Biogas blev jo produceret blandt andet ved at genanvende dyregødning, gylde fra landbruget og organisk affald fra industri og fra husholdningen. Du ser, den blev klamt ud. Nå, så kan jeg se, at den blev klamt ind. Kørestolsbruger, så det bliver nemmere at komme ind. Ja, ja. Der står den fint. Den har fået sikkerhedssel på. Ja. Er det noget, du kommer til at benytte for? Helt stensikkert. Jeg kan tage bussen til Nordborg, og så cykle hjem og så tage Haraldshøj-Ballebro. Så det bliver rigtig fint. Det er gasfyldeanlæg her, hvor de så chaufførerne selv kobler på, hvor de så skal tanke om natten, når de kommer hjem. Og det gør man hen på bussen der. Så sidder der to gasfyldestusser her, en hurtig fyldestus og en langsom fyldestus. Og så sætter man den på her. Sådan der indover. Og gør sådan der. Så tanker den.